dag på Testrup er bare en masse ting, der sker. Det er en masse oplevelser. Og det starter jo egentlig med morgensamlingen. Det er der, dagen starter. Og når man så går derfra og er blevet fyldt lidt op og har fået sunget lidt, så går man ud på linjefagene, hvor jeg for eksempel går ud til filosofi og har noget undervisning. Den her vej over et eller andet indre, hvordan kan vi så nogensinde få ideen varulv til at give mening? På Testrup Højskole har vi 5 linjer, og det er henholdsvis skriv, filosofi, musik, teater og kunst. Og generelt er fagligheden bare høj, fordi alle, der er på linjerne, fordyber sig ud fra en interesse.